Goddag, og velkommen til Operation IØ. I dag vil vi fortsætte vores snak om handelsteorier. Dagens emne, David Ricardo. Vi har været en tur i arkiverne og har fundet eksklusiv videoklip af netop David Ricardo. Goddag, her er den engelske økonom David Ricardo. Det var en mandag morgen. Jeg skulle hente mig noget bacon til min English breakfast og noget te til eftermiddagen. Da jeg gik forbi Big Bens klokker, der slog det mig. Gamle jas. At der med sammenhæng mellem andre lande, som hver især havde deres unikke kompetencer og styrke, kunne der opnås en relativ fordel. Godt. Nej. Tillad mig at illustrere det på en anden måde. Hvis vi starter med at kigge på Englands hovedproduktion, som er te, hvor 10 poser te koster 1 pund. Og det er selvfølgelig betragter den danske hovedproduktion, som er svin, hvor et svin koster i omegn af 1 pund. Hvis vi nu leger med tanken, at England ønsker at producere deres egen svin. Et svin fra England kommer der så cirka til at koste, skal vi sige, 3 pund. Og danskerne efterfølgende så ønsker at producere deres egen te, hvor 10 poser te fra Danmark kommer til at koste i omegn af 5 pund cirka. Landene kan derved ved sammenhandel over grænserne opnå komparative fordele ved, at England køber de danske svin til kun 1 pund stykket, og danskerne så efterfølgende køber den engelske te til kun 1 pund for 10 poser. Men teori, det er jo bare tale. Det er først, når vi kommer til praksis, at det bliver problematisk. Men kan to lande ved samhandel opnå komparative fordele og derved udnytte hinandens kompetencer? Det har vi tænkt os at finde ud af. Vi her i Danmark er fantastiske til at lave vindmøller, men vi er skide dårlige til at lave det skide fyrværkeri. Det er noget lort. Mit navn er Kim Langsson, og vi er verdens bedste til at producere fyrværkeri og spise ris. Vi har ikke nogen vindmølleproduktion, hvis der bare var nogen, der var dygtige nok til at producere vindmøller. Jeg har en god idé. I køber vindmøller også, og vi køber fri af jer. Det er en god deal for alle sammen. Vi kører vindmøller af jer, og I kører fyrværkeri også. På den måde opnår vi komparative fordele. Så tror jeg godt, det går til at se ud i, hvor du har det går.